Ja, kære venner, endnu en gang velkommen til Benny Bjørns Laks og Honning Køkken. Laks og honning, de to bedste verdener, der mødes i en helt fantastisk smagsoplevelse her hos Benny Bjørn. Det vi i dag skal kigge på, kære venner, det er simpelthen en ny trend, der er kommet ud fra den store vide verden. En trend, som hedder sushi. Så i dag der vil vi prøve at lave laksesushi med ekstra meget honning på. Så det allerførste du gør, det er, at du tager din friskfangede laks ned fra Køge Fjord af. Wapti, op med den. Så tager du din gode gamle honningkrukke og hælder den ud over din nyfangede laks. Lækre sager. Så tager du en nysleven kniv, nysleven ned fra Køge Smedje af. Og med kniven der i bitte små, ganske fine strimler, der begynder du så simpelthen at skære din sushi ud. Der var så et stykke sushi der. Ja. Det er selvfølgelig en lidt langsom proces det her, det må man være helt ærlig at sige. Ja, så kan man mærke, at sulten den begynder at brede sig. Helt nede fra det underste af lårene. Der var så 2 stykker sushi der. Ja, det er simpelthen... Spørgsmålet var, om man simpelthen skulle vente med til en anden dag med at lave den sushi. Og så bare gå laksen, som den er. Jeg må være helt ærlig at sige, at jeg heller ikke helt kan se pointen med at lave det her sushi. Det skal jo ned i gruffelhulen alt alligevel. Ved I hvad, kære venner? Jeg tror simpelthen, vi venter til en anden dag med at lave den sushi færdig. Fordi nu kan jeg godt sige, at Benny Bjørns mave den knurrer og rumler som en gammel færge. Så nu skal laksen bare ned, og vi ses igen en anden gang. God gang til mere laks og honning køkken med Benny Bjørn. Alt det fise fornemme sushi. Nej, det er bare med at få laksen ned, som den er. Den er god, som den er, nede fra Køge Fjord. Nej, hvor er den god, Benny. Og honning til at skylle ned med. Hvor er min honningkrukke, den er?